Hej og velkommen til en opdateringsvideo i sagen omkring den 32-årige, der er varetægtsfængslet i forbindelse med Emilie Mengs sagen. I dag har der været et retsmøde, hvor man skulle forlænge hans varetægtsfængsling. Vi har det jo sådan i Danmark, at du kan blive varetægtsfængslet, mens politiet forsøger at undersøge de sager, der er imod dig yderligere. Men du skal alligevel... Har det forbi en dommer, som skal vurdere, er der nu hold i, at der er nok i den her sag til, at du skal forblive varetægtsfængslet, eller skal politiet løslade dig? Men man har i dag holdt et retsmøde. Den her sag er jo den, hvor der faktisk er tre sager, der er blevet blandet sammen, fordi at det starter ud med en 13-årig pige, og det kan de fleste måske huske, der bliver bortført, efter hun har været ude på en cykeltur. Den 13-årige pige bliver kidnappet i området her omkring Kirkerup på Sydsjælland, Midtjylland, og bliver dagen efter fundet. Der bliver den 32-årige anholdt. Hun havde været udsat for overgreb af den slags, man ikke må sige på YouTube, uden at man bliver bandet for det. Men øhm, Heldigvis var hun så i live. Men i forbindelse med, at man undersøger mandens hjem og oplysninger om, at han tidligere har ejet en hvid Hyundai i 10 så kigger man på ham som en mulig gerningsmand i Emilie Mink sagen Hvis I kan huske, så Emilie Meng blev sidst set i området omkring Korsør Station, og i den forbindelse efterlyste politiet en hvid Hyundai i 10 Senere blev pigen fundet i et område omkring Borup. I, omkring jul blev hun fundet af en hundeløfter. Og øh, ja, hun var jo desværre afgået ved døden, men man fandt så nok beviser på, at ham her havde noget med det at gøre. Vi har ikke rigtig hørt, hvad for nogle beviser ud over den her bil tidligere, men der kommer noget mere frem i dag. Det runder vi lige til sidst. Og Sidst men ikke mindst, så er han også tiltalt i forbindelse med et forsøg på overgreb på en 15-årig pige i Sorø. Denne pige slipper dog heldigvis væk, i og med hun gør så meget anskrig, at han siger til til 100, og så løber han væk. Men hvad er det så, der er kommet frem i dag i retten, som ligesom kan være det, hvor vi siger, hvad er det nye i det her? Jamen i forbindelse med den 13-årige pige omkring Hyllinge, der er der, ja, der er, undskyld ikke Hyllinge, Kirkerup, der er der ikke rigtig kommet noget nyt frem. Han har også delvist erkendt meget af, af det, der er sket. Hvilken del af det har vi ikke hørt, men han, han har erkendt del af det. Men i forbindelse med Emilie Meng, der har man udvidet fængslingsgrundlaget, fordi at man finder de her omstændigheder omkring fundet af Emilie i det her område omkring Borup, samt der er dele af obduktionsrapporten, som dommeren lægger væk på, som også kan bruges til at udvide fængslingsgrundlaget. Man har fundet ud af, at han var i området omkring øh, Korsør station, da han har handlet i Harald Nyborg dagen før. Han boede også i Korsør, og derfor så har man også taget det med og sagt, at det er igen en bestyrket mistanke. Og og det er nok det vigtigste, og det der bliver spændende at se, når det kommer frem i retten, så er der fundet beviser under rensagningen i hans hjem, som jeg nævnte tidligere, videoer på hans computer og DNA-spor, som tyder på, at Emilie Meng har været der. Det er jo noget, noget tungere beviser, end at han havde den samme bil, som man har hørt. Og de her DNA-beviser kan faktisk også ende med at fælde ham i sagen i Sorø. I Sorø-sagen har man også bestyrket mistanke, fordi at han har gentagende gange slået den stakkels 15-årige pige i maven, og dermed er der mulighed for, at der er DNA på hendes jak, som kunne tyde på, at det også var ham. Samtidig den fremgangsmåde, at han har brugt, da han overfaldt hende, er også noget, der tyder på, at det, der er foregået, i de andre sager, han har stribet hende på ryggen, forsøgt at slæbe væk med hende. Hun skriger op, og han stikker af. Heldigvis blev hun kun udsat for overfald. De andre to piger var jo, øh, ja, den ene slap, eller hvis man kan sige det på den måde, med overgreb, og den sidste blev jo så dræbt. Men han er fortsat fængslet. Han har ikke tilstået noget af det nye. Det bliver spændende at se, hvad politiet kan bevise, når vi ender i retten. Der er ikke taget stilling til nu, om man anker den her fængsling til højesteret, om det giver mening, når man nu har erkendt dele af det første forhold. Det, det, ved jeg ikke. Jeg er ikke jurist. Men det var en opdatering på, hvad der er sket i dag i retten. Han er fortsat fængslet. Der er nye spor, som er blevet offentliggjort. Videooptagelser, DNA-spor. Det som alt andet, så er det også en spændende sag at følge. Og, jeg forsøger at dække den bedst muligt, og jeg håber, at du har lyst til at se med. Mange tak, fordi du så med.